når du skal strikke to ærmer på en gang, eller for eksempel to sokker, så foretrækker jeg selv at strikke ribben først for sig selv, og jeg har strikket den her, og her der sidder de bare i hvil, så jeg strikker dem på den samme pind bare. Og nu her, når det er, jeg er færdig med at strikke min rib, så fører jeg dem over på den rundpind, jeg skal strikke med. Og Magic Loop, det kræver en rundpind. Jeg har en 80'er her. Og det er fint nok, den kan du sagtens strikke Magic Loop på. Og jeg tror faktisk, det er en 60'er, hvis jeg skal være ærlig. Jeg er ikke helt sikker. Den er ikke så lang rundpind, men heller ikke helt kort. Den er super fin. Den kan sagtens bruges. Det første, jeg gør, det er, at jeg tager det ene ærme her, og så strikker jeg hen over halvdelen af maskerne bare. Sådan der. Jeg strikker bare helt almindeligt ret hen over halvdelen af maskerne. Jeg har fået dem fordelt, sådan så jeg har halvdelen på hver. Og det er ikke sikkert, at det er super vigtigt, om det er præcis halvdelen. Men jeg kan godt lide det halvdelen. Sådan der. Og jeg strikker bare ret hen over alle masker. Og fordi jeg har strikket min rib, den kan jeg godt lide er rigtig fast. Så jeg strikker det på en pind 3, og nu er jeg ved at strikke over på en pind 5. Så jeg har så strikket den to pinde størrelser mindre, og det er fordi det er en rib, jeg rigtig gerne vil have sidder stramt. Sådan der. Det kan være lidt svært lige at få den strikket over på den noget tykkere pind lige med det samme. Men du strikker jo bare din rib præcis, som du kan lide den. Det, der er vigtigt, når man lige får strikket sin maske, det er lige at få det op på pinden. Særligt, når det er, den er så meget tykkere. Sådan der. Nu har jeg strikket over halvdelen af maskerne her på den ene. Så lader jeg trække dem lige ned på wiren her, fordi de andre, den anden halvdel, den skal jeg ikke strikke over endnu. Jeg trækker også den her ned på wiren, tager garnnøglet med. Og nu er jeg klar til at strikke over hen over halvdelen på den anden. Og den her over, den sidder jo fast på et andet garnnøgle, som jeg har liggende her. Sådan. Godt. Så. Og her der sidder maskerne jo bare i hvil på to strømpepinde, hvilket betyder, at der ikke er nogen wire bagpå, så det kan være lidt stift at sidde med. Så derfor så går det lidt langsommere her. Og derfor så spoler jeg hurtigt hen over den her, så du får det i turbofart. Sådan der. Så fører jeg også den her op på pindene. Sådan der. Og hvis du er lidt i tvivl om du kommer til at køre dem for tæt sammen, så kan det være en fordel lige at sætte sådan en markør her op på din pind. Og jeg har sådan nogle her, der er åbne. Hvis du ikke har det, så skulle du bare have sat den på pinden, før du begyndte at strikke det andet mærke. Det er, hvis du er bange for, at de ligesom løber sammen, og at du ikke lige kan skille dem fra hinanden. Det kan for eksempel ske, når man sidder og ser tv, mens man strikker. Det er vi nogen, der godt kan lide. Sådan der. Nå. Nu, så længe jeg har alle de her pinde kørende, så ser det ud, som om det er noget værre rod. Det er det slet ikke. Jeg tager min pind op, jeg skal strikke med, og jeg skal lige sørge for, at mit garn ikke er viklet alt for meget ind i pinden. Det er det ikke. Sådan der. Godt. Det her, det hænger bare ned på wiren. Det var den, jeg strikkede før, og det er på præcis det samme ærme, som jeg lige har strikket henover, hvor jeg vender nu og strikker. Sådan der. Hvis du ikke har strikket Magic Loop før, så skal du altså ikke lige begive dig ud i at strikke to på en gang Magic Loop. Så skal du lige øve dig i Magic Loop. Og, for det her det er ikke en lær at strikke Magic Loop video. Det her det er lær at strikke to ærmer på en gang på Magic Loop. Så anbefaler jeg lige, at hvis du er på YouTube, at du så følger linket og ser med her. Sådan her. Jeg kan gøre det samme igen her, at jeg lige sætter sådan en markør op på pinden, der ligesom skiller ærmerne fra hinanden. Sådan der. Og så trækker jeg ned på min pind, fordi så er det lige meget, at pinden den ikke er super lang, og at de kommer til at
at møde hinanden, eller hvad man skal sige. Sådan her. Så har jeg strikket maskerne over, og jeg har det slet ikke nødvendigt at have de her, og det har jeg faktisk ikke, for jeg synes jo, det er meget nemt at se, at de er hver for sig. Men hvis du sidder og ser tv, så kan man godt komme til ved et uheld lige at strikke hen over den anden, og så skal man jo strikke baglæns og tavle op, fordi hvis man kommer til at strikke med garnnøglet heroverfra på den her, så hænger de sammen, og så er der ingen anden vej tilbage end at tavle op. Godt. Hvad hedder det? Jeg har jo midt under ærmet, altså omgangsstart, den har jeg her i begyndelsen af pinden på dem begge to, og det jeg gør, det er, at jeg igen sætter en markør fast i mit strikketøj, og den sætter fast i strikketøjet. Og jeg flytter den på et tidspunkt, så flytter jeg den lidt op. Sådan her. Jeg kan også finde på at sætte en, hver gang jeg har lavet mine udtagninger, for så behøver jeg ikke at sidde og tælle, så kan jeg igen bare sidde i halvmørket og se tv og ikke tænke så frygtelig meget over, hvor mange udtagninger jeg har lavet. Det er i hvert fald. Eller hvis jeg er i strikcafé, så gør jeg også det, for så kan man sidde og snakke, og så behøver man ikke at tænke så meget. Det kan også være klart en fordel, hvis man ikke er en rutineret strikker og har svært ved at se, hvor man har lavet sine udtagninger. Og det vil jeg lige vise lidt mere. Jeg vil også om lidt på det her striktøj vise, hvordan at, du undgår hak, når du laver striber. Det jeg har gjort hernede, hvor jeg har strikket ribben, det vil jeg også lige fortælle nu her med samme, for I kan se. Den har jo ikke det der vrangbom, der er en anden farve. Da jeg skiftede fra den lyserøde til den gule, så strikkede jeg lige en omgang glat strik, og det ser jo så sådan her ud på vrangsiden. Det gør ikke noget, for det er min vrangside. Det jeg var interesseret i, det var at have en pæn retside, hvor vrangbumpet, der ligger her, at den ikke skulle være tofarvet, for så ville den gule ligesom gå lidt ned i den lyserøde, den lyserøde ville gå lidt op i den gule, det bryder mig ikke om. Sådan her. Så er vi klar til at strikke. Og det jeg gør, det er, at jeg lige hiver lidt i den ene wire, og så skubber jeg begge ærmer op på pinden. Sådan her. Godt. Og når jeg har begge ærmer op på pinden, jeg strikker en anelse fast, kan jeg mærke. Men det er nok, fordi jeg lige kommer fra den der lidt stramme rib. Så skal jeg sørge for, at mit garn det kommer her bagfra, og det gør det. Super. Så er jeg klar. Og jeg vil gerne lige lave en udtagning her under ærmet. Og jeg har to mærkemasker mellem mine udtagninger, har jeg bestemt. Det bestemmer man selv, og nogle gange står det i en opskrift, hvad man kan gøre. Sådan her. Så går jeg lige herned, henter længden, strikker den i bagerste maskeled og henter længden forfra. Jeg viser det jo igen på det andet ærme, og jeg strikker hele vejen rundt. Og jeg spoler hurtigt hen over her, hvor jeg strikker helt almindelig glat strik, fordi det kan du sagtens, når du ser den her video her, så der er ingen grund til at spilde tiden på det. Sådan der, så kan jeg se, så kommer den her, så flytter jeg den lige over. Lad det her garn ligge, tager det andet garnnøgle op, og trækker lige lidt i min wire her, skubber lidt ned. Og så er jeg klar igen. En ret. Lænkeudtagning på præcis samme måde som før. Så på den forreste pind her, der gør jeg præcis det samme. Strikker den bag i. Se, jeg synes, den var svær at få fat i bag i her. Eller det er den ikke, for jeg har spidse pinde. Men hvis den nu er svær at få fat i, så kan man gå ind her foran. Og lige gå sådan en rundetur rundt om her. Det kan man særligt gøre, hvis man har nogle pinde, der ikke har en særlig god spids. Nogle bambuspinde, de bliver utrolig hurtigt slidt og får en rund spids. Så har jeg strikket alle masker. Jeg lader pinden falde ned, så skubber jeg lige det hele op på pinden. Sådan her. Trækker i min wire. Vender. Sådan her. Trækker lidt længere ned, så at maskerne ikke kan falde af. Skubber de to andre ærmer op på pinden, ligesom før. Sørg for, at jeg ikke bliver filtret alt for meget ind i mit garn. Sådan der. Godt. Trækker i wiren, og så er jeg klar til at strikke igen. Og jeg skal jo have lavet en udtagning her, og jeg skal have lavet en udtagning her. Godt. Jeg strikker henover, til jeg har en maske tilbage på pinden. Og denne her gang, der henter jeg længden bagfra, og strikker den
ret. Sådan der. Strikker en maske. Bum. Flytter lige maskerne lidt ned. Så kommer der en markør her. Jeg flytter. Lader garnet ligge. Tag det andet garn op. Og er klar til at strikke det næste ærme. Så er der en maske tilbage. Jeg henter masken bagfra. Strikker den forfra. Så jeg er lige nødt til at tage den her med min negl. Og lige strikke den sådan der. Og en ret. Så har jeg strikket en omgang med udtagninger over begge ærmer. Sådan der. Så lader den lige ligge her. Godt. Nu sagde jeg før, at jeg kunne godt finde på at sætte en markør i, hver gang at jeg har lavet en udtagning. Så er det en markør, man lidt bedre kan se. Sådan der. Så prøv nu at se her. Hvis du kigger godt på mit strik, så kan du se, at lige her, der ligger der en udtagning. Det er den her, der ligger lige her og er drejet. Det jeg gør, det er, at jeg tager min maskemarkør og sætter maskemarkøren i. Sådan der. Så er den sat fast her. Så hvis jeg nu skulle tage ud på hver femte omgang, altså sådan så jeg strikker fire omgange og tager ud på den femte, så kan jeg jo se, at jeg tæller maskerne her. Så nu vil jeg lige strikke fire omgange, og så vil jeg vise, hvordan jeg tæller det. Nu vil jeg vise dig, hvordan du tæller her for din udtagning. Og for lige at vise dig 100% hvad det er, jeg gør, så tager jeg lige min markør ud, og jeg sætter den i igen. Du kan se hernede, der ligger masken, som der ser lidt anderledes ud, og det er min udtagning til venstre. Det var den, jeg lavede ved at hente linken forfra, og så strikke den drejet ret, altså strikke den i bagerste maskeled. Den ligger der. Og det vil sige, at den maske, man strikkede samtidig med, at man strikkede den der udtagning, for det er linken, den ligger en pind under, så det her, det er masken. Så hvis jeg skal tage ud på hver femte omgang, så skal jeg jo strikke fire omgange, og så tage ud på den næste femte, så tæller jeg 1, 2, 3, 4. Men hvis jeg tæller nede fra selve udtagningen af, altså hernede i længden, så har jeg jo strikket 1, 2, 3, 4, 5. Kan det se ud som om? Men det har jeg altså ikke, fordi at sammen med længden her, der hører masken, der ligger henover. Så det er en god ting lige at huske på. Jeg sætter den her i igen, fordi så kan jeg jo tælle, jeg skal have tre udtagninger på det her ærme, så når jeg har sådan tre hængende, så ved jeg, så skal jeg ikke tage ud mere. Jeg behøver ikke at kigge efter og tælle. Men nu ved jeg, at nu skal jeg tage ud. Næste gang, jeg viser dig de her ærmer her, så har jeg strikket lidt længere, og så er jeg ved at skifte farve, og så viser jeg dig, hvordan du undgår bump. Inden at jeg skifter farve, så vil jeg lige vise dig, hvordan at jeg hæfter mine ender her, for jeg kan godt lide at hæfte lidt undervejs. Jeg vil lige vise dig sådan en fin ribhæftning. Og jeg kan jo enormt godt lide de her nåle med bøjet tip. Og de er, den her den er fra Clover, og den her den er fra Haya Haya. Og de får os i super mange garnbutikker. Og hvis din garnbutik har den, så hvad hedder det? Jeg har selvfølgelig linket til nedenunder, hvor jeg har dem fra. Men man kan altid lige spørge sin lokale garnbutik, om de ikke skal have dem derhjemme for Clover, hvis man rigtig gerne vil støtte de lokale garnbutikker. Jeg gør lidt en blanding. Jeg handler både lokalt og ikke lokalt, og på nettet. Jeg gør lidt det hele. Så jeg synes ikke, man skal have dårlig samvittighed på nogen måder over, hvor man køber sit garn. Jeg synes, man skal gøre præcis, som man har lyst til. Sådan her. Jeg har min rib her, og I kan se, der er ligesom sådan et hul her, for jeg har brugt ribopslag, den italienske Turbulo Castorn, og jeg skal også nok lige, du kan lige kigge her, hvis du er med på YouTube, eller i linket, hvis du er med på Facebook, så viser jeg lige her, hvordan at, jeg hæfter, for den første pind, den strikker jeg faktisk frem og tilbage, for det ikke snor. Så jeg kigger lige her, den kommer fra en ret kolonne, så ligger der en vrang kolonne her, og så er der en ret kolonne derovre. Så jeg skal ligesom have lavet sådan en falsk maske hen over det her. Det gør jeg faktisk bare ved at gå hen her, og så stikker jeg ind i ret kolonnen. Sådan der. Så. Og så kigger jeg lidt på det. Ser det ordentligt ud? Næsten. Jeg går lige tilbage her, fordi at en tråd henover var ikke nok, så jeg tager lige en tråd mere, sådan der,
og så kigger jeg igen. Ser det ordentligt ud? Det synes jeg, det gør, bortset fra, at jeg ikke kom gennem hele tråden af mit garn, så det gør jeg lige her. Sådan der. Det er vigtigt, at man lige kommer igennem det hele, ellers er det ret synligt. Sådan der. Nu kan man faktisk stort set ikke se, at der er noget. Det, der hang og var løst, det er enden, den anden ende, der ikke er hæftet endnu. Super. Så skal jeg beslutte mig for, hvad vej jeg vil have mit garn. Og jeg kan jo ikke bare trække det ned under her. Så jeg kigger lige på min maske. Kan jeg stikke det ind et eller andet sted? Ja, det kan jeg. Jeg kan lige stikke det ind lige der. Bum. Sådan der. Godt. Og når jeg vælger lige at vise det her, så er det fordi i den video, jeg har lavet, der har jeg bare vist, hvordan man gør, når man strikker frem og tilbage. Sådan der. Så jeg tænkte lige, jeg vil give lidt ekstra. Og så når jeg hæfter i rib, så går jeg bare ind her, og så slynger jeg mig ligesom bare igennem hele ribben. Altså hver maske, sådan der. Og så kommer jeg herop til. Jeg kan kun hæfte så langt tilbage i den farve, som der er. Jeg går ikke op og hæfter i den anden farve, fordi det bliver at se. Det jeg så gør nu, det er, at jeg begynder at bruge noget, der kan minde lidt om maskesting, uden at gøre det helt, fordi man kan ikke helt lave dem i rib. Men jeg går bare. Her der følger jeg den her. Sådan der. Og så går jeg ned herover i den næste gule. Sådan der. Og så går jeg op her. Så jeg går bare skiftevis op og ned i den gule vrangmaske her. Og det gør jeg bare, fordi det her det er en sweater til min datter, så hæfter jeg den ret godt, fordi hun er lidt af en mossel. Og det her det er noget blødt merino garn, så jo blødere garn, jo mere skal du, eller jo glattere, også hvis det er superwash behandlet, jo bedre skal du altså hæfte. Sådan et godt, solidt, 100% ren, ny uld. Det er sådan et, du ved, der ligesom er lidt, man kan mærke fiberne i det. Det holder ret godt. Det behøver man ikke at hæfte så langt tilbage. Men sådan et blødt et her, det behøver man. Og se, det jeg gør nu, det er, at jeg lige lægger min pegefinger der, og så sætter jeg min tommelfinger her. Så klipper jeg. Sådan der. Og det jeg så gør, det er, at jeg lige frynser her. Og det gør jeg. Jeg frynser mit garn, for at det ikke skal poppe om på retsiden, når det er, at den er i brug. Sådan her. Og sådan hæfter jeg bare resten af enderne her, for jeg kan godt lide at hæfte undervejs. Nu har jeg hæftet enderne på den ene, og så den anden, det hæfter jeg på et andet tidspunkt. Og du kan også se her, jeg har lavet mine udtagninger. Og fordi jeg ikke skal lave flere udtagninger nu, så kan jeg sagtens bare tage de her markører her ud. Dem skal jeg ikke bruge til noget mere, for jeg skal jo ikke tage ud. Det jeg så gør, for at huske på, at det er på denne her pind i begyndelsen af arbejdet, at det ligesom er her, det er, at jeg kan rykke, for nu har jeg jo hæftet mine ender, så kan jeg faktisk ikke se det længere. Hvis, når jeg nu skal skifte farve, for jeg strikker striber og sådan nogle ting, så kan jeg rykke den her op i mit arbejde. Og nogen kan godt lide at have det bare på den ene pind, for man ved, at den anden pind er det samme, og andre kan godt lide at have den på to pinde, og nogen har slet ikke brug for den. Det er helt op til dig. Jeg er professionel strikker, jeg underviser i at strikke, og alligevel så er jeg super glad for at have mine markører, for så behøver jeg ikke hele tiden at skulle kigge ned på mit striktøj, for jeg kan mærke dem. Jeg behøver ikke hele tiden at skulle lige dobbelttjekke, er det nu rigtigt det, jeg har gang i, og så videre. Så derfor så er jeg rigtig glad for at bruge markører. Og de markører, jeg bruger i dag, det er de her, som jeg rigtig godt kan lide fra Coconuts, og dem linker jeg også til selvfølgelig. Jeg skal skynde mig at sige, at nogle af de links, jeg linker til, det er reklamelinks. Jeg tjener en lille smule, hvis du køber via de links. Men du behøver bestemt ikke at føle dig forpligtet. Jeg gør det lige så meget, fordi jeg rigtig godt kan lide tingene. Jeg linker ikke til noget, jeg ikke selv kan lide. Nu vil jeg vise, hvordan jeg sætter en ny farve til, hvordan jeg lige hæfter enden samtidig, og hvordan jeg undgår hak. Når jeg sætter et nyt garn til her, så har jeg jo to ender, der skal hæftes. Og jeg kan ikke hæfte begge to på én gang. Det jeg gør, det er, at den gule, den lader jeg hænge. Den har jeg klippet. Den hæfter jeg helt almindeligt. Men den lyserøde her, den strikkehæfter jeg.
Så det jeg gør, det er, at jeg tager et stykke her, som jeg skal strikkehæfte, og det er vel en 15 cm. Så holder jeg her, jeg har lige lavet sådan en lykke, så holder jeg med min lange finger. Jeg skal lige have pinden klar til at strikke, sådan der. Så holder jeg med min lange finger, lige mens jeg lige strikker en enkelt maske. Sådan der. Godt. Nu har jeg strikket masken. Så strammer jeg lige op. Den her ende her, det er den korte ende. Og den ligger her. Det her, det er den bagerste ende. Jeg holder det altså ligesom, hvis jeg skulle strikke jacquard, det der også hedder norsk mønsterstrik, eller tofarvet mønsterstrik, det bliver også kaldt færre. Så jeg holder det på præcis samme måde. Den ende, der skal hæftes, det er den, der ligger her, tættest på knoen. Og den herovre, det er mit strikkegarn, den der ligger tættest på neglen. Godt. Det jeg så gør, det er, at jeg skiftevis strikker under den forreste og over. Under og over. Under og over. Under og over. Og det her, det er jo noget glat garn. Nu har jeg godt nok skiftet til en uldgarn. Før der strikkede jeg i merino. Nu strikker jeg uld, for det her, det er en trøje ud af rester. Det jeg har kigget lidt efter, det er bare det hele. Det har nogenlunde samme løbelængde, så er det okay. Sådan her. Godt. Og jeg hæfter sådan en 16-17 masker hen, altså over og under. Og jeg slutter altid med en over. Nu var det lige ved, at den er for kort, men den er fin. Sådan der. Fordi så ligger den hernede. Jeg gør ikke noget ved den endnu. Nu lader jeg den bare hænge. Sådan der. Så strikker jeg bare lige pinden færdig. Og så gør jeg præcis det samme på det andet ærme. Og så strikker jeg lige omgang rundt. Og når jeg når herhen, så tænder jeg for videoen igen. Og så viser jeg, hvad du skal gøre for at undgå hak. Så har jeg strikket en omgang med den lyserøde, og jeg skal ud på min anden omgang. Og der er sikkert nogle hurtige, der tænker, hvorfor strikkehæfter du ikke også bare den der? Det skal jeg vise dig, hvorfor. Det er fordi, den her bluse her, den er strikket lidt løs. Den er ikke mega fast, men den er heller ikke super løs. Men det betyder, at hvis der kommer en lille bitte smule stræk på, så vil den kunne ses igennem, og derfor vil jeg hellere hæfte den med maskestænk ned i det gule. Så den der. Så kommer det lille tip, og det er så simpelt, så du tænker, var det bare det. Første maske, løs af. Og så strikker jeg bare rundt. Det betyder, at omgangen, den ligesom, at man ligesom presser det en omgang ned, det man strikker. Grunden til, at man får hakket, når man strikker rundt og skifter farve, det er jo fordi, vi strikker ikke rundt, vi strikker i en spiral. Og derfor så kommer der ligesom det her hak, og på den her måde her, så kan man gøre hakket mindre, og ja, jeg ved ikke, jeg synes aldrig, det forsvinder fuldstændig. Jeg synes da, hvis man sidder og kigger på det, og man sidder og hiver lidt i sit strikketøj og tager det sådan helt op i øjnene, så kan man da stadigvæk godt se, at der er noget, men når sweateren den kommer på, og så videre, så synes jeg altså ikke, der er noget som helst at se længere, så ligger man ikke mærke til det. Jeg troede lige, jeg havde strikket med den her. Det havde jeg ikke, for jeg har jo fjernet mine markører. For jeg bruger faktisk ikke markører mellem pindene. Det var også det, jeg lagde ud med at sige. Sådan her. Altså. Og for at undgå hakker, så er det en god idé, når man strikker Magic Loop, at man lige presser ind her. Men det ved du jo godt, når du strikker Magic Loop. Så det er det, man gør. Så jeg stikker ind, løfter løs af. Bum. Så er det. Og så strikker jeg bare helt almindeligt fra nu af. Så jeg strikker lige lidt, hæfter den gule, og så vil jeg vise dig, at der ikke er noget hak at se. Sådan her. Nu har jeg fået hæftet min ende her. Og du kan se, hvis jeg bare lige slipper her, så er det ikke helt usynligt, men næsten usynligt. Der er næsten ikke noget hak. Og ja, nu er det bare at fortsætte med at strikke. Det er det, jeg gør, når det er, at jeg laver striber. Jo tyndere garn, du strikker i, jo mindre vil hakket være. Jo tykkere garn, du strikker i, jo større vil hakket være, og jo tydeligere vil det også være. Det kan ikke fikses helt, men du kan se, når den hænger her og bare skal i brug,
så er det stort set ikke at se. Det er lige her. Men det er stort set ikke at se. Så det var lige lidt tip til det her med ærmerne. Og ja, rigtig, rigtig god strikkelyst. Jeg håber, at du får mod på at strikke to på en gang ærmer. Det går altså ikke hurtigere at strikke to på en gang ærmer, end at strikke et ad gangen. Men det, du er sikker på, det er, at de bliver lige lange, og at de bliver ens. Og det er tit derfor, man vælger at strikke to på en gang. Det har ikke noget med hurtigheden at gøre. Faktisk så har jeg taget tid. Det tager lidt længere tid at strikke to på en gang, end at strikke et ærme ad gangen. Og det er, fordi man har en masse viklen rundt og frem og tilbage. Det er ikke meget, men en lille smule.